Jeg taler om mennesket bag Marsmanden, Jens Martin Knudsen. 3, 2, 1, and lift off. Hvor smiler færger den danske kyst, og briller havnen, når solen er mød. Jeg har brugt mit liv på at forsøge at forstå den natur, vi er placeret ind midt i. Jeg var så optaget af det faglige. Alle vil sige, at jeg var nørd. Hver gang vi har forøget vores viden, vores indsigt, så har vi fået en bedre verden og et bedre liv. Hvor smiler færger den danske. Jens Martin Knudsen er født i 1930 i landsbyen Havrum mellem Aarhus og Viborg, som den ældste af købmandens tre sønner. Far var meget speciel. Han havde et vanskeligt sind, og i dagliglivets småting kunne han optræde ejendommeligt. Det var sådan, han var jo købmand, og det var sådan, at kunderne, der kom i butikken, de fik faktisk skæld ud. Men i de store linjer, der synes jeg, han på alle måder har, og det kan jeg se nu bagefter, har haft det, man normalt kalder for storsind. For eksempel var en ung pige, som man sagde dengang, kommet galt afsted, ja, så vidste de, hvor de kunne henvende sig, hvis han kunne, så blev hun ansat i forretningen osv. osv. Så i de store linjer, synes jeg, han på mange måder havde indsigt og levede også efter den. Måske er æblet ikke faldet så forfærdeligt langt fra stammen. Min bedstefar var meget interesseret i stjernebillederne, og vi gik tit ture for eksempel i Frijsenborgskovene, hvor der virkelig er mørkt. Og hvis man har bare en simpel kigget, bare en teaterkigget, så prøv at kigge op i den, så man får et chok. Man ser milliarder og atter milliarder af stjerner. Og det så jeg faktisk allerede som barn. Og det gjorde naturligvis et enormt indtryk på sådan en ung sind. Jeg kan huske, at vi talte stjernerne i 7-stjernen, som min bedstefar hævdede, der kun var 6, men jeg kunne faktisk se 7. Jens Martin Knudsen har i mere end 30 år været på vej til Mars. Og han vil så gerne have os andre med. Og vi følger ham. En gudbenået pædagog, der ikke går af vejen for en ordentlig sving om med medierne. Så udpegede han de forskellige stjerner, 7 stjerner osv., og viste mig Mælkevejen. Der er så mange stjerner, og der er sikkert massevis af planeter. Hvorfor skulle det så ikke være liv? Det helt afgørende gennembrud for videnskaben kommer med Tycho Brahe. Den kommer ind med 20.000 km i timen, ikke? Og så skal den i løbet af 6 minutter skal den bremses og stå. Vel at mærke sådan, at disse kostbare instrumenter, de fungerer. Men der er mere end et kvantespring fra nutidens Mars-ekspeditioner til skoletidens fysikundervisning. Ja, det er altså et instrument, der skal illustrere jordens gang omkring solen og årstiderne. Der er en lampe her, en petroleumslampe, som man kan tænde, og så sidder der et spejl her, som reflekterer lyset hen mod jorden. Og når man så trykker herpå, så går jorden altså rundt omkring solen, og jordens akse peger hele tiden i samme retning ud mod Nordstjernen. Og så havde man altså her sat månen på. Nu er der bare det lille trick her. Månen går faktisk den forkerte vej rundt, når jorden går den rigtige vej rundt. Det er ikke så godt. Men alligevel er det et snedigt apparatur, synes jeg, fordi det beskriver på udmærket måde geometrien i solsystemet, altså i jorden. Havde I også sådan et apparatur? Nej, vi havde desværre ikke sådan et i Havrum, men vi havde en meget dygtig lærer, der fortalte os om det. Og nu vi er ved skoletiden i 30'erne. På Dansk Skolemuseum i København faldt vi over et gammelt fotografi. Det kunne godt have været det, men det var nu ikke fra Havrum Skole. Det ligner faktisk klasseværelset i Havrum. Man ser de karakteristiske pulte, og bagved her, der har man netop skolens fremragende bibliotek. Der havde vi alle de store klassikere, Kubers, Indian, Orman, Robin Hood, Tøj, Gristed og hvem ved jeg, Jules Verne og Rejsen til Månen osv. Og der fandt vi i det bibliotek, der var udlånt hver torsdag eftermiddag, der fandt vi inspirationen til vores højt udviklede leje i Frijsenborgskovene. Nu var jo hele tiden kampe mellem sortfødderne og Sioux-indianerne osv. Så snart var jeg høvding for Sioux-indianerne, og Morten var for sortfødderne, og så mødtes vi altså i temmelig farlige leje, kan man sige, i det vi udviklede ret store buer. Vi skød med buer og pil, og desværre var det en af vores kammerater, der mistede et øje, så det var ikke tit, var det temmelig voldsomme leje. Ikke? Men de var altså inspireret af alt det der. Og det, der var det helt afgørende for min mening, det var to ting.
Man sagde, at vi var fattige, og vi følte det modsatte. Vi var rige. Vi havde alle de muligheder, som jorden kan give for at leje. Engen og skoven og åen og mosen og det hele var der, og lå bare og ventede på os. Men du var ikke gode venner med greven på Frijsenborg. Ja, det er den historie. Det var fordi, der løber en dejlig å igennem Frijsenborgskoven, det hedder Granslev Å, ikke? Og der må man ikke fiske, for den ejes af Frijsenborgodset. Og det kan man så have forskellige meninger om. Men der er et par kilometer, som ejes af en gårdmand i Havrum, der hed Masses Engkalvin, og det havde vi lov til at fiske. Og så havde vi nogle problemer, for man måtte nemlig ikke køre gennem skoven med fiskestænger. Fordi vi måtte ikke fiske i okay, og det kan jeg så bedre forstå nu i dag, ikke? Men erklærede vi skovfoden krig på en eller anden måde. Vi sagde, hvis vi ikke får lov til det, ja, så ødelægger vi jeres bøgetræ, vi slår kogesøm i den, og vi skærer sådan en krans rundt fra barken, ikke? Så går træerne ud og så videre. Det var sådan en slags kamp, men jeg vil nu sige, at vi havde meget fine betingelser, også for Frijsenborgskovene. Det er sådan et rygte, der er sat i gang. Gjorde I alvor jeres trussel? Aldrig. Og så kom jo Finlandskrigen. Da russerne angreb Finland i 1939, der havde vi meget strenge vintre derefter, og så lavede snedderen ski til os. Primitive, men glimrende ski. Og så var vi så de tabre finske krigere, ikke sandt? Og så nogen, de blev så udnævnt til at være russerne, og det var ikke så godt, men det måtte de så finde sig i. Og på den måde havde vi en vidunderlig barndomstid. Jeg kan ikke se overhovedet, det kan gøres bedre på denne planet. Var fritiden lig med frihed, var både hjemmet og skolen lig med pligter og flid. Og skolelærer Mikkelsens pædagogiske evner har i høj grad været med til at forme Jens Martins løbebane. Han var i realiteten en dygtig lærer. Han forstod nemlig den kunst at stille krav, men vel at mærke krav til den enkelte. I for eksempel et fag som regning, der sad vi hver for sig ved vores pult og regnede, og så gik Mikkelsen fra pult til pult og inspirerede og vejledte den enkelte. Så man vidste faktisk ikke, hvor langt de forskellige var i regningen. Vi sad hver og regnede frem, og når jeg selv skal sige det, så er jeg ret god til regning. Men på ingen måde fremhævet på andre børns bekostning. Så jeg synes, han var en meget dygtig lærer. Der driver høtter med krødrød vind i gennem vinden i Nusas det er, jeg var ikke særlig dygtig til at synge, for at sige det mildt, men vi havde nogle vidunderlige sangtimer. Vi havde den her bog, Arvesøn, sange for børn og voksne, og den indeholder en poetisk skat af uvurderlig betydning, både af salmer og af fædrelandssangene. Og dem sang vi jo i en uendelighed, og ved gentagelsen, så levede vi os ind i de pågældende sange. Vi har et godt dansk ord for os, der siger, vi tilegnede os virkelig sangenes indhold. Når man hører, hvor smiler færger den danske kyst tilstrækkeligt mange gange, så går det op for, at den danske kyst faktisk smiler til os. Så gentagelsen var en meget essentiel del af undervisningen dengang, og det synes jeg på en eller anden måde er gået tabt. Jeg var til en konference her for et stykke tid siden med nogle lærere om pædagogik, og der spillede forståelse den helt afgørende rolle, og det er jeg fuldstændig enig i. Jeg har brugt mit liv på at forsøge at forstå den natur, vi er placeret ind midt i. Men gentagelsen uddyber forståelsen. Jeg kunne ikke lade være med at give det eksempel. Her har du noderne til en klaverkoncert af Mozart. Og den node svarer til den tangent, og den node svarer til den tangent osv. Har vi forstået det? Og hvis svaret er ja, så sig, spil den. Og det ved vi jo, at det er en fuldstændig illusion, det kan ikke lade sig gøre. Man er nødt for at leve sig ind i Mozarts musik, er man nødt til at gentage den mange gange. Og det fik man virkelig gjort i Havrum. Jeg synes, det var en fremragende skoletid. Et job ved landbruget. Så postassistent med udsigt til pension. Men sådan skulle det ikke være. Den unge Jens Martin ville være skolelærer, og i 1949 gjorde han sin entré på TH Langs Seminarium i Silkeborg.
Jeg blev dybt interesseret i fysik og matematik på seminariet. Da faktisk, da jeg havde taget første del af lærereksamen, der sagde jeg til mine forældre, nu holder jeg op, jeg tager til København og tager på studenterkursus. Så sagde de, nej, det gør du ikke. Du gør din lærereksamen færdig. Og det gjorde jeg, og det var selvfølgelig klogt, for det levede jeg jo af som vikar i lang, lang tid ind i mit fysik- og matematikstudium. Det var godt nok fysikken, der blev Jens Martin Knudsens skæbne. Men det forhindrede ham ikke i også at engagere sig dybt i den danske kulturskat. Det viser i hvert fald hans valg af yndlingsroman. Det er Pontoppidans berømte roman, Lykkepær. Den bog handler om drømme, om at realisere sine drømme og vel at mærke drømme i virkelighedens verden. Per er ingeniør, men han er fanget i en fælde mellem sin egen ingeniørvirksomhed, kan man sige, og arven fra præstehjemmet i en østjysk by. Og slutlig mislykkes hans ydre projekt jo, og det skyldes arven fra præstehjemmet. Det er den, der til sidst lammer ham. Den der konflikt, som Per er fanget i, er det en konflikt, du kan genkende fra dit eget barndomshjem og fra dit eget liv? Nej, i og for sig ikke. Fordi man talte meget om en streng opdragelse dengang, og det var der måske nok også. I mit eget hjem var der jo et ord, der ustandsligt blev gentaget, det var ordet pligt. Og jeg husker en gang, jeg kom hjem med en bog om menneskerettighederne. Da min far så den, så sagde han, har du ikke en bog om menneskenes pligter? Men opdragelsen var på en eller anden måde ikke bremsende. I og for sig var det ikke, du skal. Og det var heller ikke på en eller anden måde, du må. Det var snarere, du kan. Og det genfinder man jo virkelig her i Pontoppidans Lykkepær. Jeg kan huske helt præcist, hvornår Lykkepær fik afgørende indflydelse på mit liv. Fordi det var i lige efter, jeg var begyndt på universitetet, havde det besværligt, fordi jeg tjente til livets ophold som lærervikar. Det vil sige, at jeg kunne ikke følge undervisningen på universitetet. Og så læste jeg her i Lykkepær, han fulgte heller ikke undervisningen på Politeknisk Læreanstalt, og så tænkte jeg, kan han gøre det? Kan jeg også? Og selvom dagene var fuldt besatte med at undervise i fysik på Gammel Holte Mellem- og Realskole og læse fysik ved universitetet om aftenen med professor Holger Jensen som vejleder, blev der da også tid til at møde kvinden i Jens Martin Knudsens liv. Det gjorde jeg på et pensionat, men altså, livet var faktisk, selvfølgelig havde vi ikke så mange penge, som man for eksempel har nu om dagen, men egentlig har jeg aldrig nogensinde følt, at jeg har manglet noget, og nu var det selvfølgelig let for mig som student, fordi jeg kunne altid tage et lærervikariat, og det var i mine øjne højt betalt det. Så jeg vil sige det på den måde, det var en lykkelig tid, fokuseret om det faglige. Det drejede sig først og fremmest om fysik og matematik. Det var jo en helt begunstiget situation, at man kunne sidde der og læse de der fremragende bøger, vi havde som lærerbøger, og leve på den måde, tage hen på pensionat og spise osv., og møde sin kone selvfølgelig. Og det skete nu sent i studiet. Men jeg har kun gode minder, og det var slet ikke besværligt på nogen som helst måde, men man skulle selvfølgelig passe sine ting, og derfor blev der ikke meget frihed. Jeg kan huske, vi holdt fri onsdag aften. Hvad lavede så? Ja, hvad lavede vi så? Så gik vi som regel i biografen, som vi var meget brugt dengang, ikke? Jeg husker især en film, ikke, som gjorde et usletteligt indtryk på os, nemlig Broen over floden Kvej. Den kom der i slutningen af 50'erne. En fremragende film. Hvordan fik du fri? Ja, det gjorde jeg, fordi Holger Jensen arrangerede en rejse for mig til USA. Og så kom jeg, han kaldte mig op på sit kontor, så kom jeg ned, og der stod Anna og ventede. Det var dagen efter, jeg havde taget min magisterkonferens, så sagde jeg, vi skal til USA. Men så bliver vi nødt til at gifte os, sagde han, og det gjorde vi så. I wanna be kissed by you, just you, nobody else but you. I wanna be kissed by you alone. Jeg blev gift der i juni måned, som vi nu blev færdige, og så kom vi til USA og til Massachusetts Institute of Technology, MIT, som er en af USA's fornemmeste læreanstalter. Og det var selvfølgelig en helt anden verden, jeg mødte der. Og ingen skal skjule, at jeg selvfølgelig var noget nervøs og betænkelig. Hvad skal der nu ske her, ikke? Men som altid i USA bliver man meget venlig modtaget, ikke?
En af de allerførste dage blev jeg inviteret hjem til professor von Hippel, som i øvrigt havde været i Danmark et års tid på Niels Bohr Institut i 30'erne. Og straks optaget i det forskningsmiljø og med forholdsvis veldefinerede forskningsprogrammer faktisk fra dag 1. Men det er klart, at hovedindsatsen i USA, det drejede sig om fysik. Det drejede sig om den forskning, vi drev, og jeg havde brug for alle de kræfter, jeg havde for at lære så meget som muligt af det. Og der blev jeg så indført i den forskningsteknik, som hedder Mössbauer-spektroskopi. Det er en metode til at studere jernforbindelser, som så har været mit hovedindsatsområde siden. Du var altså nygift på det tidspunkt. Ja. Hvor du harmonerede det? Ja, det harmonerede ganske udmærket, og det har det faktisk gjort i de 42 år, der er gået siden. Vi var det jo for eksempel, da Kennedy blev skudt. Det er klart, det gjorde også et enormt indtryk på os, ikke? Og vi lærte helt nye sider af tilværelsen. Altså, det er dig, der skal leve op til nogle krav. Det er dig, der har ansvaret. Det er dig, der skal yde indsatsen. Det er dig, der skal lave eksperimenter osv. osv. Man følte virkelig på en eller anden måde, at man har det der ansvar for livet, som vi læser så meget om. På godt og ondt. Det er klart, prisen er meget hård, ikke? Fordi man sælger, eller offrer, eller hvad nu du vil formulere det, et par procent af befolkningen. Og det er selvfølgelig forfærdeligt, og det synes vi jo ikke er rigtigt set her fra Skandinavien. Men alligevel er det jo stort set, i hvert fald 220-30 millioner mennesker, der lever et godt liv derovre, ikke? Ud af 280. Udlandet trak, og verden var så meget at lave, at en ildsjæl som Jens Martin Knudsen ikke bare kunne se til fra sidelinjen. Det blev til et år i Tyrkiets hovedstad Ankara, og derefter til 4 år i Brasilien. Her skulle han opbygge et laboratorium og undervise studenter. Men der sker flere ting, der får varig betydning for ægteparret Knudsen. Vi kommer altså der til Universidade de Brasília i selve byen Brasília, som ligger 1000 meter oppe. Og i september måned er det tørste sted på jorden. Det er mere tørt end Sahara, og der kunne man se Mars står der rød. En meget smuk planet. Og pludselig så jeg, at den brasilianske jord, tropejorden, var jo også rød. Så tænkte jeg, men hvad søren er det her for noget? Tropejorden dannes jo ved skiftende perioder med regn og tørtid har gjort det sådan over tusinder af år, ikke? Har der også været regnvejr på Mars? Og så er der jo ikke langt til at tænke, jamen, hvis jorden er dannet af regnvejr, kunne regnvejr så have lavet noget helt, helt andet, nemlig biologi? Og det har så været mit hovedforskningsemne stort set siden. Mens Jens Martin Knudsen helligede sig Mars, sit laboratorium og sine studenter, styrede Anne Knudsen hjemmefronten. Ja, for det første så blev jeg meget syg derovre, så vi havde det ikke så fantastisk let. Og endelig så skal man huske på, at det ligger i troperne. Og troperne er ingen spøg, man skal simpelthen passe meget på, hvad man gør. Og jeg vil sige, at i de 4 år, vi var der, havde vi aldrig nogensinde så meget som et mavetilfælde. Og det skyldes i allerhøjeste grad Annes omhu. Har man sagt Brasilien, har man også sagt gadebørn. Og mødet med dem gjorde et udsletteligt indtryk på familien Knudsen. Det er en meget deprimerende oplevelse, der er kolossalt fattig. Og analfabetismen er reglen, snarere end en undtagelse. Ikke? Så der er virkelig meget at gøre. Men problemet ved det der, det er ikke så meget, at der er meget at gøre. Det er en selvfølgelighed. Det behøver man ikke at stå og sige på fjernsynsskærmen. Men problemet er, hvordan skal man gøre det? Og en af mine erfaringer, det er, at det er altså ikke nok at give penge. I visse tilfælde tror jeg, at de kan snarere skade end gøre gavn. Og derfor skal man være uhyre forsigtig med, hvad man gør. Og jeg er nået til det resultat, og det kan være forkert. Jeg kan jo ikke påråbe mig nogen som helst form for ekspertise. Men jeg er nået til det resultat, at det helt, helt afgørende er uddannelse på et hvilket som helst niveau. Vi
besøgte jo de der børnehjem og hjalp så godt vi nu kunne. Vi adopterede selv en dreng derude, men altså, jeg vil ikke stå her og sige, at det var sådan en frelsende engel på nogen som helst måde. Det var snarere et realistisk forhold til den tilværelse, der omgives. Fordi det drejer sig om, ikke, det er jo ikke at stå og sige, at der er brug for hjælp. Nej, det drejer sig om først og fremmest, det er, hvordan. Og der troede vi jo, at vi havde nøglen, for da vi kom hjem fra Brasilien, indsendte vi jo et forslag til Danida, som byggede på uddannelse inden for eftersøgning af naturlige ressourcer i Afrika og Sydamerika. Og det projekt, det nåede faktisk meget, meget langt, men så faldt det af en for mig fuldstændig ufattelig grund. Ikke? Jeg kan slet ikke forstå, at en ting, der drejer sig om eftersøgning af rent vand, eftersøgning af mineraler, eftersøgning, studie af landbrugsjord osv. osv., at det ikke er helt afgørende. Og det afgørende er jo, at de skal selv gøre det, og ikke os. Og derfor er der kun én udvej, education, uddannelse. Og det faldt? Det faldt. Og da det så faldt, så tænkte vi, nu bliver vi herhjemme, og så begynder vi at studere Mars. Tragisk nok døde den brasilianske dreng, som ægteparret Knudsen havde adopteret i 1999. Han blev kun 28 år. Det store udland var nu blevet byttet ud med et parcelhus i Søborg. Det var slut med at frelse verden, men det var ikke slut med at engagere sig. Så hvert år den 4. maj om aften besøger Jens Martin Knudsen mindelunden for de danskere, der satte livet til i modstandsbevægelsen under besættelsen. Her er den plads, som tyskerne brugte til henrettelserne. Jeg føler, at det sted her virkelig er Danmarks hjerte. Jeg var selv 14 år, da krigen sluttede, og vi, der blev voksne efter krigen, vi skylder modstandsbevægelsen uhyre meget. De unge mennesker, hvis korte liv sluttedes her, de fandt virkelig, trods meget store vanskeligheder, den rette vej. Og deres ofre, deres død, var efter min mening ikke forgæves, fordi de skaffede Danmark adgangen som medlem af de allierede nationer. Foran henrettelsespladsen her ligger der en sten, hvor der er indgraveret Kaj Munks betagende linjer, drenge i drenge, som døde i tente for Danmark i dybeste mulden, en lysende morgenrøde. Jeg ved ikke præcist, hvornår disse linjer er skrevet, men interessant er det, at de er måske skrevet til langårsabotørerne, som blev henrettet så tidligt som den 2. december 1943. Den 18. november 1943 sprængte sabotørerne jernbanebroerne over Gudenåen. Ved en række uheld blev de unge mennesker fanget allerede nogle få dage efter sabotagen, og 4 af dem blev dømt til døden. Vi var optaget af det og forstod det nærmest ikke rigtigt, fordi henrettelserne blev jo altid annonceret i aviserne, ikke? Og der stod jo så terrorister henrettet der og der, ikke sandt? Men vores forældre fortalte os jo, hvad det drejede sig om, ikke? Og selvfølgelig var det meget bevægende. Og senere hen i krigen havde man jo den oplevelse i den lille landsby Havren, der mistede skolelærer Mikkelsen sin søn. Sønnen blev dræbt i kamp ved Sletmark i marts 1943. Desuden var der en nedkastningsplads ganske tæt ved Havrum, hvor vi i øvrigt fandt mange af de containere, som indeholdt de våben, som blev kastet ned. Det gjorde et enormt indtryk. Det var ikke alle, der holdt på den rigtige hest. Regeringen lagde jo heller ikke afstand til besættelsesmagten med sin samarbejdspolitik. Og mange unge drenge lod sig værve af tyskerne til at gøre tjeneste på Østfronten. Og for dem, der mistede livet her, findes der også en lille mindelund. Den ligger ydmygt og gemt bort ved Kongens Bro i Østjylland. Men stenen over de 4.000 faldne er gang på gang sprængt i stykker. Jeg besøger tit mindelunden ved Kongens Bro. Står der i nogle øjeblikke og kigger netop på stenen og tænker, kunne det være gået mig lige sådan? For jeg har også lavet meget afgørende fejlbedømmelser. I begyndelsen, i midten af 50'erne, var jeg meget betaget
den kommunistiske idé. Og det var først ved Ungarns problemet i 1956, at det gik op for mig, hvor meget jeg havde taget fejl. Og faktisk var det sådan, da jeg i begyndelsen af 50'erne, når jeg kom hjem og snakkede politik med min far, så sagde han meget enkelt, hvorfor flygter folk fra Østtyskland til Vesttyskland, Jens Martin, og ikke den modsatte vej? Men jeg lod faktisk, som om jeg ikke hørte det, men altså ved Ungarskrisen 1956 gik det så op for mig. Og det er derfor, jeg føler, kan vi ikke tilgive de unge mennesker? Jeg ved det ikke, men det vil jeg overlade til den enkelte at spekulere over. Hvad var det, der tiltrak dig ved kommunismen? Ja, det var jo selvfølgelig, når man er ung og sidder ved et skrivebord. Så kan man sige, hvorfor er planøkonomien ikke det, som vi skal leve efter? Hvorfor skal man dyrke for eksempel mere hvede, end der de facto er brug for? Man kunne faktisk i princippet beregne hver eneste hvedekorn, der er brug for i et givet samfund. Og så selvfølgelig også det, at hvorfor skal vi ikke dele det, der er, osv. osv. Og det er jo den slags idéer, der ganske langsomt nedbrydes livet igennem, når man lærer menneskesindet og også sit eget sind nærmere at kende. Og hver gang jeg besøger den der mindelunden ved Kongens Bro, så kigger jeg lidt på stenen og tænker, kunne det have været mig? Jeg håber det selvfølgelig ikke. Inden vi begynder rejsen mod den røde planet og snakker om det, der virkelig optager marsmanden Jens Martin Knudsen, skal vi lige en tur omkring Holmens Kirke i København. Kirken, som Christian den 4. lod bygge til søens folk, dengang det jo netop var dem, der udforskede vores egen planet. Ja, et kendt eksempel i Danmarks tilfælde er jo Jens Munks forsøg på at finde Nordvestpassagen. Han sejlede som bekendt ind i Hudson Bay og måtte overvintre der i 1620 under forfærdelige forhold. Der sejlede 64 mand ud, og kun 3 overlevede vinteren. Det er faktisk sådan, at i forbindelse med vores Mars-projekt rejser jeg tit hen over Hudson Bay, og så sidder jeg der og beder om en konjak, og så kigger jeg ned på Hudson Bay og tænker på vinteren 1620, der blev så katastrofalt. Og hvis man kigger på århundredet før, fra 1519 til 1522, sejlede Magellan for første gang rundt om jorden. Altså ideen var den, ved at sejle hele tiden mod vest, kunne han sejle jorden rundt og komme tilbage til Spanien igen. Og så var det jo en gang for alle fuldstændig krystalklart, at jorden er en kugle. Også det kostede mange menneskeliv. Jeg tror, det var langt, langt vanskeligere at sejle jorden rundt ved vindens hjælp, end det er for os at rejse til Mars. Magellan sejlede ud med 237 mand, og kun 18 kom tilbage. Og det er derfor, hver gang jeg holder foredrag for de unge mennesker om den bemandede flyvning til Mars, så er der nogen, der siger, er det ikke farligt? Jo, siger jeg, det er ekstremt farligt. Men det har det været tidligere i menneskets historie om opdagelsesrejser. Men de laver netop deres skæbne i Guds hænder, og det gør vore deres astronauter jo sådan set også. Ja, men vore deres astronauter lægger den først og fremmest i videnskabens hænder. Og så kommer det store, forkromede spørgsmål. Hvordan kan videnskaben og vor herre gå hånd i hånd? De to ting har simpelthen intet med hinanden at gøre. Det er to forskellige aspekter af menneskets stræben og menneskets søgen. De handler om forskellige afdelinger af menneskelivet. Man kan sige det sådan, at naturvidenskaben har ingenting at sige om moralen, mens jeg opfatter det religiøse liv i høj grad i moralsk henseende. Og derom er naturvidenskaben fuldstændig tavs. Og ligegyldigt hvad man mener, de matematiske ligninger, som på meget smuk vis beskriver naturvidenskabens grundlove, de omhandler jo ikke, eller rettere sagt, man kan ikke gennem dem finde, hvad der er ondt og hvad der er godt i menneskelivet. Der må man altså søge helt andre steder hen, blandt andet til de religiøse bestræbelser, og i øvrigt også til litteraturen og filosofien for den sags skyld. Men det er helt klart, at nogle har sagt, at der i de matematiske grundligninger er der ikke en første årsag. Nu skal man være forsigtig med den slags generalisering, for det kunne jo være, at det var fordi, der ikke er en første årsag. Men de to ting kan sagtens trives sammen. Hvad mener du med en første årsag? Ja, det er
hvordan skal man udtrykke det, forbavselsen over hele eksistensen og de vilkår, hvorunder menneskene lever, det kan jo ikke koges sammen til nogle få matematiske ligninger. Og man kan sige det sådan helt, helt enkelt. Hvor er det hele kommet fra? Har det et formål? Og så videre, og så videre. Og alt det der, det svarer naturvidenskaben aldrig på. Og det er heller ikke dens opgave. We have booster ignition and liftoff of the space shuttle. Så skal vi til Mars. Eller skal vi? Jens Martin Knudsen er i hvert fald ikke i tvivl. Vi rejser til Mars. Først og fremmest for at forstå, for at opnå indblik, indsigt i det univers, hvor vi til syvende og sidst selv udsprang. Der er mange årsager til at rejse til Mars. Vi vil studere solsystemets oprindelse, og vi vil selvfølgelig først og fremmest studere den fysik og den kemi, der leder til livets oprindelse, og mange andre videnskabelige problemer vil måske ovenikøbet bygge et astronomisk observatorium på overfladen af Mars. Så der er mange gode grunde til det, og desuden ved rejsen til Mars, den bemandede flyvning, der vil mennesket for første gang virkelig møde det store rum, og vi vil blive konfronteret i realiteternes verden med alle de problemer, det skaber. Og hele summen af det der, mener jeg, udvider menneskets horisont. Og hvis vi kan lære noget af vores historie, så synes jeg i hvert fald, det er, at hver gang vi har forøget vores viden, vores indsigt, så har vi fået en bedre verden og et bedre liv. Man kan sige, at den første mand er kommet til Mars. Ja, og det var en dansker. Det synes jeg er flot. Det er lykkedes firmaet Lego at få sendt en Lego-mand til Mars, der er placeret på en plade. Der er jo tre Lego-klodser, som ikke er helt uden betydning videnskabeligt set. Men det er sådan en anden sag. Og jeg synes, det er flot, at et dansk firma, der i forbindelse med det amerikanske uddannelsesprogram, er lykkedes at få en Lego-mand til Mars. The shuttle already traveling more than 200 miles per hour. Hvis det står til præsident Bush, skal den første bemandede flyvning til Mars finde sted i 2015. Hvis det står til Jens Martin Knudsen, så ved han godt, hvad rumskibet skal hedde, og han lobbyer også for det. Ja, i hvert fald så står det ikke til mig, men jeg synes, det var godt, hvis det fik navnet Tycho Brahe. Og jeg synes i øvrigt også, at den første videnskabelige station på Mars skal hedde VN2. Fordi det var Tycho Brahe, der startede den naturvidenskabelige metode. Det er hele den moderne erfaringsvidenskab udspringer fra den danske astronoms arbejde. Og faktisk er det sådan, at jeg sammen med en amerikansk videnskabshistoriker vil skrive et brev til NASA og prøve at få den første bemandede rumsonde til Mars opkaldt efter vores berømte astronom Tycho Brahe. For han fortjener det i høj grad. A good solid rocket booster separation. Du vil jo gerne være den første mand på Mars selv. Ja, det er der nogen, der siger, at det passer nu ikke, fordi det bliver udvælges efter helt, helt andre kriterier. Der skal helt andre kvaliteter til at rejse til Mars, end dem hjemme måtte have. Men jeg har engang sådan lidt spøgefuldt sagt, de kan sende mig derop, fordi jeg behøver ikke komme tilbage. Jeg har noget sådan alder, det er ikke nødvendigt med en returbillet. Og det vil selvfølgelig lette sagen uhyre meget. Da Jens Martin Knudsen næppe får opfyldt sit ønske, og da han for nylig er blevet opereret for kræft, er der andre planer for det sidste hvilested. Det er jo sådan lidt vanskeligt her at stå for åben skærm og beskrive det, men det er jo det, jeg har sagt utallige gange, ikke, at naturvidenskaben vil, hvis man ser tusinder af år ud i fremtiden, så vil naturvidenskaben give alle svarene på spørgsmålet, hvordan? Ikke? Hvordan blev det hele skabt? Hvordan kom stjernen? Hvordan kom planeterne? Hvordan kom livet? Og for den sags skyld, hvordan kom mennesket? Det tror jeg meget gerne. Men der er jo et spørgsmål, naturvidenskaben aldrig nogensinde vil kunne besvare. Og det er spørgsmålet, hvorfor? Hvorfor lever jeg? Er der en mening med det hele? Og så videre. Og det er derfor, jeg gerne vil have stående på min gravsten, altså de klassiske ting, fødselsdag, fødselsår og dødsdag og dødsår, så beskeden nede i højre hjørne. Hvorfor? Hvad siger din kone til det? Hun siger, det er nok, du er krukket i livet.